Okay. Frizzy, jeg skal nok være sød ved dig. Det kan jeg sgu alligevel ikke prismatch det der, Frizzy, så... Er det Himme, der er AFK, eller? Ja, sådan semi. Kan vi ikke bare pulle? Vi er clear trash. Hej, hallo, Han det er er Tre nok. boks, der er her. Ja. For the Alliance! Så kan jeg også få sat marks og sådan noget der før smutter, i stedet for Freeze skal til at gøre det. Ej, det ville sgu da være rart. Jeg tror på Freeze som Jeg kan slet ikke slå på den. Jeg har godt slået på den, så jeg synes, det står meget godt. Ja, jeg havde heller ikke nogen problemer med at ramme den. Ja, det er sgu godt, du. Det er fint, vi hiver den helt herover, så vi ikke kan nå. Nå, men jeg er ligeglad, jeg løber bare igennem med lavaen, altså. Stærkt. Ja, wow. Så kan I fucking lære det, man, de dumme melee-spillere. Jeg troede gerne, du ville have daggers på din rogue. Det er da også gerne, altså. Man har en interview været med venner, bare fordi det er dumme idiot. Hvis ikke du opfører dig pænt, så bliver Freeze en server-muted, det ved du også godt. Ej, jeg så... Det skulle jeg, Frizzy. Det kommer sgu nok til at ske, så... Så er du forberedt. Nå, hvem skal op og flyve i dag? Det er spændende Ja. at se. Jeg går efter det. Prøv nu at se, Griber du jeg mig, vil... Madsen? Jeg griber ikke en skid. Jeg griner. Jeg griber ikke. Altså, jeg var lige ved at sige, hvis nu du er sej, så shadowstepper du, men det er rigtigt, du har ikke shadowstep som combat. Nej, men jeg har killing spree, som er 5 shadow steps. Er dit nu også det? Ja, jeg gjorde det sidst. Men så endte du vel stadig i lavaen? Ja. Det ville du selvfølgelig også med shadowstep, kan man sige. Ja. Mens du er killing spree, skader han der lidt længere. Jeg er det er stadig rigtigt. imponeret. Der er ikke nogen, der... Det er første gang, at der ikke er nogen, der er røget ned. Men har de overhovedet Jeg hopper kastet ind den ability der? Ja. Den var inde i Milis. Nå! Jamen, så var det godt, at vi havde nogle vågne melee DPS'er. Og meget bedre er melee sin range, kan vi se. Jamen, det er rigtigt. Freeze, giv mig lynhurtig assist. Så er der nogle marks, og så er jeg den, der er for... Lynhurtigt sidst. Kick. Ja. Freeze. Han ved ikke, hvordan han skal gøre. Han er fucking AFK. Raoul, Han var ude at skide. kan jeg få dig til at sætte nogle marker, så... Det er bare lige oven på de der cirkler, er det ikke? Det ikke kan det, du bare? også godt. Så skal det var ikke det, jeg skulle. Du må bare ikke bruge rød eller gul. Ja, Det kan man fandme ikke se. Super. Hvad tror du om mig? Super. Og Himme, du ved, hvad du skal. Hvad med at dræbe de andre? Ja. Var der nogen, der har taget en flaske til mig også? Det ved jeg ikke. Jeg har kun taget en. Jeg har en. Jeg siger tak til Mahani. Ja. Så må du glemme den til smadre. Nå, men jeg glæder mig til at hive Himme ind i jer og alle andre. Stack på purple? Okay, Himme, kom her. Lad venligst være med det. Hvorfor er det lige præcis, du har valgt at gøre den mand, der er allermest FK til leder? Det ved jeg sgu ikke, du. God bajer. Bajer på en tirsdag. Ja. Ja, raid bajer. Har du Prøv at ikke høre. sådan en? Ja, raid Ja, bajer. jeg har techno bajer her. Du skal tænke på... Men var du ikke også førstidspensionist, Madsen? Hvad er det en techno bajer er?
Det Det er er Ja, en det er Nej. en Mokai. Eller en Hva? Jaeger. Eller Breezer. en kult mokker. En Breezer, en Shaker, en Mokai, vores, altså... Eller en Smirnoff Ice. Den er fucking også god. Kan også bare kalde det fluderbenzin, altså. Ja. Dansevand. Nej, Nej, Bayern. det er Bayern. GOB. Prøv lige, Bayern. hvad kaldte du det lige? Dansevand, kaldte han det. Dansevand? Nej, dansevand, den er helt andet, du. Det hætter. Din kæft, Ej, nej. for helvede. Sød. Så har man det fedt ind i hovedet bagefter i hvert fald. Det var sgu da rart, ham det er really dumt, det han skrev. Jeg skulle da ikke smutte. Nå, satans også. Er du klar, eller hvad? Så er jeg her. Det må jeg undskylde. Jamen, det er helt jo. Det går. Med Warlock, kan vi få en Summon Stone? Ja, Ja, Slacker. Warlock. Det behøver ikke så meget. Jeg er lige ude for en raider, hvis det er. Ja, men de står foran posten, så det kan de lige så godt. Nå, okay. Frizzy is alive. Ja, hvis ikke man har sådan en slacker. Det var en god skider. Ja, det var det. Det var det, jeg sagde. Hvor er den sammenstående? Men han skal også lave headstones. Snyd, han må have drage ind. Himme, jeg er ikke AFK. Det er hønse, der er AFK. Hjernen. Jeg vil bare prøve at samle din hjerne. Ja, den findes ikke. Nej, Men jeg skulle prøve. Den har fik fået jeg bad. byttet. Den fik jeg byttet den her seje Mohawk-kast. Ja, så er der en, der render Du rundt. skulle da med ikke en pop. server-muted. Hvad fuck snakker du om, mand? Du servermute mig lige før, din hund. Altså, han havde fjernet det, inden det var, at du skrev det der. Lang tid før. Ja, gør det. Jeg... Du tør ikke for at lokke mig. Jeg ved Nej, ikke, hvor det er nej. Mahani, stop. Mahani! Men de magiske ord blev sagt. Jeg ved det, det er derfor, jeg siger stop. Mahani, din fucking sød, altså. Nej. Det der, det er Madsens skyld. Madsen sagde de magiske ord. Ja, men det er sjovt, det hele er. Det er jo godt ham, der dør. Ja, men det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg kommer. Det er derfor, det var sådan... Du gør det bare, Leroy. Ja. Det Altså, er de magiske ord, du tør ikke, eller hvad? Ja. er ikke for at lokke, men du tør til Sydlandet de magiske ord. Er der nogen, der er på Sinders? Jeg har 35 til overs. Ja, giv dem til mig. Jeg har Hallo? Det er ikke Hold kæft, jeg skal lige med Gønsemors dag. Er der nogen, der skal bruge Senders? Jeg har 51 til overs. både i svin. Jeg vil godt bruge en lille crash-kursus til ham her. Ja. Heal stuff, don't die. Okay, cool. Pop Jamen, let's go. potion og... Hvor detaljeret skal det være? Jamen, det er første gang på Randers. For mig. Super. Han er inddelt i, jeg ved ikke hvor mange faser. Alt for mange. 3 faser, 2 intermissions. Ja. Og tanks, de står på den blå marker. Ikke oven på hinanden, men de så står sådan 5 yards fra hinanden. Og der er et tank swap, og det sker første gang ved 3 stacks, og ellers så er det bare, da dine stacks ryger af, så taunter du. Okay. Når bossen rammer 70%, så starter første intermission phase. Han smider sin hammer ned på jorden, og der spawner nogle ats rundt omkring i lokalet. De skal slås ihjel, for atsene må ikke ramme hammeren, så springer den i luften, og det gør ondt. Slags DPS-check. Ja.
Du kan som Death Knight grippe dem væk fra hammeren, eller væk fra... der er altid nogen, der løber i lavaen, der kan du hive dem ud af lavaen, så midt i DPS'erne kan slå dem ihjel. Men kommunikere med Raoul omkring det, for han har også... og han kan også godt bruge det. Okay. Og så kommer anden fase. Anden fase, der starter I med at stakke over på... Freezy, luk lige der trade-vindue, så jeg kan se, hvad farve markeren har. Jamen, vi må have med lige om en trade. Så stakker I over på lilla. Og så kalder massen ud, når I skal løbe. Når der bliver kaldt, at I skal løbe, så løber du over til blå marker. Og det er stadig med tank swap mechanic. Og så på et tidspunkt skal I løbe igen, så løber I så bare tilbage til purple marker. Så når bossen rammer 40%, så kommer der en ny intermission phase. Og det er det samme med adsene. Lige udover det kommer der også 2 store ads, som tanks skal samle op. Raoul samler den op i højre side af rummet, og samler den op i venstre side af rummet. Det vil sige den side, hvor purple marker er. Okay. Og når alle de små ads er døde, så stacker I bare de store ads, og lader DPS'erne nakke dem. Er vi her med, eller? Ja. Cleaver dem, whatever. Og så der er der sidste fase. Sidste fase er fase 2, bare uden de der med, I skal løbe frem og tilbage. Til gengæld så kommer der nogle kæmpe store meteorer og prøver at køre alle sammen ned. Dem så er DPS'erne for kite, så dem skal du ikke tænke så super meget over. Men du skal alligevel være opmærksom på ikke at stå tæt på dem, fordi at de har det med at hoppe i hovedet på folk. Hvis der er der en DPS, der slår på dem, så hopper den lige 10 yards bagud i forhold til, hvor DPS'en stod, da han slog på den. Skal lige sige, at jeg har prøvet som tank at få den. Jamen, jeg har også prøvet som healer, at der var en DPS, der syntes, han skulle slå mig ihjel med den, Mahani. Nej, altså få den, som at den jagtede mig. Nå, ja, men så bliver den bare pillet af ham. Okay. Altså, du skal helst ikke ud og kite som tank. Nej, det er rigtigt nok. Og så har jeg fuldstændig glemt at nævne noget, der hedder Engulfing Flames. Og det er bare, at der er en portion af gulvet, der går ild i, som man ikke må stå i et par sekunder. Så det er bare sådan, hvis du ser, at der spawner noget under dig, så løb væk. Og det er sådan set det. Og hvis du langsomt til at opdage det, så på Antimatic Shield, det kan redde din røv. Anti-magic shield, yes. Ja, altså, du skal jo helst undgå at stå i det, men hvis du bliver fanget i det, så skynd dig at smide den, fordi ellers så dør du med det samme. Okay. Jamen, jeg skal nok fejle 20 gange. Det er fedt. Det er fint. I har lige under 3 timer til at klare det. Ja, og og Jeg håber, at der ikke så skal vi reset. Ja. Hvad for noget? Hime er på den sidste del af Starquesten, så han må ikke dø under fighten, og heller ikke efter bossen er død, og han skal hoppe ud i lavaen og loot. Så hvis han dør, så skal I reset. Hvem dør? Hime. Det er en af DPS'en. Jeg skal nok kalde wipe, hvis der skal wipes. Nå, Hime, Shami. Okay, yes. Ja. Hey, Hime, lad mig det. God tip. Det skal jeg nok lade være med. Super, og resten ved, hvad I skal. Hvad skal jeg? Skal jeg proppe noget på ham? Freezy ready check. Og så tjek, om folk har food buff og sådan noget der. Den er jo ready check. Du trækker den der ud ved siden af din raid frame. Skriv skråstreg RC for helvede. Hold jeres fucking kæft. Ja, nu. Ja, der. Så trykker du bare ready check. Vi skal have en flaske på Freezy. Og vi skal have en ny mage buff. Mage buff? For helvede, så må folk komme til tide. Jeg har flaske. Ja, sorry, jeg har lidt sådan noget. Det har jeg stadigvæk. Jimmy, står du til venstre i dag, så går jeg nemlig til højre, langt væk fra dig. Nå. Jeg prøver at stå her. Det er i orden. Freezy, skråstreg, pull, mellemrum, whatever tal du har lyst til, bare det ikke er over 10. Har du med ham, eller hvad? Jeg starter med at tage ham her. Yes. Du ser ikke over 10. Ja, Hvad siger du? 5, 4, 3, 2, 1.
Taunt. Taunt lige igen. Skal du tårne den? Nej, jeg skal have min stack væk. Ja, have lidt stacks her, for jeg tårner igen, eller hvad? Ja. Ja. Okay, så lige snart jeg er af med, så skal jeg faktisk tårne. Mhm. Kan man gøre noget ved det der knockback der? Nej. Nej. Nej, det er bare æde det. Bare tag det. Ikke nok på lilla side. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ats. Du skal også bare dræbe Ats. Kom her. Fuck. Nej, kommer ind. Fuck. Det var den længst væk. Det er min skyld. Det er et wipe. Det er Giv mig bare død. noget. Giv mig død. Wipe. Soulstone. Sorry. Der er combat rest. Kan Combat Rush? Ja, super roll. Jeg vidste, der var noget, jeg havde glemt. Det var så fordi, der var et ad, der gik ind i den øksdag. Ja. Yes. Ja, der kommer et rest. Jeg skulle bare lige vente til den. Ja, ingen stress. Op. That was on me. Den kom lidt hurtigt, den aller sidste ad, hvor jeg tænkte, vi havde masser af tid. Det havde vi så ikke. Jeg ville gerne have gået ind med en foran, men det kan jeg ikke rigtigt. Så jeg ville også have sprunget folk i luften. Kan de slås? Om de kan slås? De bliver automatisk slået, når de rammer 50%. Okay. Så de skal bare tæskes til de halter. Man kan ikke slå dem ud over, du skader dem, og de slår af sig selv. Okay. Du skal bare forestille dig, det er en FCK-fan, du skal banke. Var det okay med Torsten, eller hvad herude? Ja, det var... Jeg glemmer bare, at jeg gør lidt mere skade end dig, så jeg kommer til at gå fra ved at slå på. Ja, det er skill issue. Spørgsmål. Har I aftalt, hvem der tager hvilken side af de store ads? Ja, det sagde vi i Det er starten. over på lilla, ikke? Du tager stor ad ved lilla. Det spawner... Nu kan jeg lige hurtigt vise dig det. Står herude i den store cirkel herude. Okay. Så herude af der spawner det. Og du skal fokusere på det. Det kommer samtidig med, at han slår hammer ned, der kommer de der fire elementals igen. Ja. Men du skal fokusere på det store ad, før du begynder at slå på de små fire elementals. Okay. Store ad, det skal du sørge for at have fat i først. Og når vi har dem, så samler vi dem bare sammen, ligesom når vi står og tænker nu her. Så vi står bare side om side næsten. Har vi ikke nogen paller med? Nej, vi har sgu ikke. Men vi mangler priest buff. Det er også så Skal lige krævende. lave ready check igen, så... For at se om food buffer eller sådan noget på alle nu. Det bliver højst sandsynligt med en himme om det. Håber Nej. mange Ja, er sjovt nok. har de vundet. Det er fordi, der er kommet noget fist. Smadret, du kan bare stå oven Der er på ikke blå brug for marker. Det er derfor. Der var fist lige Du kan for. være så langt væk fra hinanden. Der står, at du skal have food med på. Jeg har også, men der var hvis man spiste lige for, histe. Så havde jeg Jeg har bare ikke fint igen. 2 sekunder. Jeg var den sidste, der var noget, det hedder, der kom ind. Så jeg tænkte, at folk de allerede havde spist. Så jeg smidte ikke en. Det gør jeg så næste gang. Åbenbart. Orchuk behøver ikke smide dem.
Godt skal lære at spise Super. det mad. Det er ellers Hvad var det klikken, så der er igen for sponsoreret. en ready-check, var det RC? Nej, det er jade. Altså, jeg vil jo sige... Må jeg gerne lige sige noget? Nej, du må ikke. Pull. Full timer. Det var RC, ikke? Full timer. Nej, puls. Skråstreg pull. Super. Ja, hvor vi har lavet. 4, 3, 2, 1. Ej, du fucker din pyroblast op. Nej, vi styrer på det. On. Den fucker så. Kun en kunne komme boss. Hvor du har væk om en pyr. Taunt. Ej, den ikke. Brug Death Grip ellers, hvis din taunt må Jeg har cooldown. gjort, jeg har brugt den. Jeg kan ikke få den af dig. Så vil jeg have noget god healing for jer til at have 5 stacks. Nu er jeg til gang, ja. Tag den der. Styr på dem herovre. Samle over ved lilla, samle over ved lilla. Jeg har bossen. Bliver det passe 2 nu, ikke? Se. Ja, og vi løber om 4, 3, Hvorhen? 2, 1, nu. Højre. Taunt. Okay, men der kommer en efter dig. Det ved jeg godt. Du skal watcher. Taunt. Er det nu, vi skal gå lidt bagud? Jeg spørger. Jeg tårner med det samme, mine 3 Bak lidt bagud, sammen med resten af gruppen. Skal løbe om 4, 3, 2, 1, løb. Ind på lille, ikke? Ja. Yes. Perfekt. Nu har en taunt. Kom med. Og så skal jeg over på den der cirkel nu. Hammeren kommer over i blå side, vi skal have nogle DPS over i blå side. Jeg kan godt hjælpe, men jeg ikke. Okay, der er rigeligt der. Der er rigeligt nu. Ja, men jeg kommer også og hjælper. Hold jer lige lidt væk fra hjemme. Du skal have den store der, ikke? Du skal have det store. Lavaskåren. Ja.
Fuck. Ja, det... En til. Er der også Der nogen... var for mange, der løb over, tror jeg. Ikke? Ja. Hvor mange løb I over i kort tid? Alle sammen, tror jeg. 4 eller 5 derhen. Det var også dumt. Jeg hoppede derover. Lad det være Raoul, og så lad os sige Warchuk måske. Ja, jeg tænker, at sådan, nogen der er hurtige til at komme frem og tilbage i hvert fald. Altså, der skal nok helst 2 DPS dog, fordi jeg skal stadig sørge for at have det store. Jamen, så Raoul, Warchuk og Mahani eller et eller andet, altså. Og så kan Range koncentrere sig om den anden side. Spørgsmål, det der lavaskåren, der spawner, som der var herovre. Nogen, der har en repair bot. Repair mount. Hvad siger smadret hans? Ja, sorry. Det er den store lavaskåren, der spawner jo herovre, rigtig nok. Og så... Hvor skal jeg tanke nogle specielle steder, eller skal jeg bare sørge for, at den bare er på mig? Du skal bare sørge for, at den slår på dig. Ja. Og så bare hjælpe med de små. Ja. Og så efter de små er døde, så starter vi med at samle os over ved blå side. Og så skal jeg bare sørge for, at den har den på mig. Ja. Det kan være, at der er en melee, der får en debuff, der smider ild under sig. Hvis det begynder at samles over ved blå, så rykker vi bare over på den anden marker, indtil de store er til døde. Okay. Og derefter så kan vi godt sprede os lidt mere ud. Og kan vi bestemme, hvorhen den der store mace falder i forhold til, hvorhen vi DPS'er ham? Det er tilfældigt. Nej. Den der har 3 forskellige spawnsteder. Højre, venstre og i midten. Ja. Så hvis den kommer kort side, uanset hvilken side det er, så er det Warchuk og Mahani, der er på den side. Yes. Godt. Jeg siger det lige, når vi er i gang, lige så snart mine 3 stacks er væk, så tårner jeg med det samme, jeg kan. Du skal bare, når dine stacks er væk, så tårner du bare. Ja, du behøver ikke vente på, at jeg kalder det, men altså, jeg kalder det, fordi jeg ser, at dine er væk, og jeg har, det er derfor, jeg kaldte det. Men hvis du bare selv kan styre det, så skal du bare tårne det, at dine stacks er væk. Jamen, det kan jeg godt. Det er bare, jeg vil bare gøre dig opmærksom på det. Super. Selvfølgelig råb efter mig, hvis der er noget galt, ikke? Ja. 2, 1. Vi snakker på, at trap der. Ja, jeg kan godt gøre det. Bare indtil efter det der er væk. Sådan der. Oh my god. Prøv på, hvor han er der lige nu. Warchuk og Mahani burde godt kunne tage dem alene, de to. Ja. Jeg holder mig lidt ude på siden, så jeg ikke rammer jer. Nu er bare skal ned til 50%, så kan du bare gå videre. Vi behøver ikke dræbe dem helt. Nej. Det er derfor en fejl Jeg har omgang. yderste, jeg puller yderste. Vi råber Lilla og Stack. Sorry. Fire, 3, 2, 1, løb.
Det var i midten, den kom. Nej, jeg er lidt tilbage. Ja, den er lige kommet. Den er lige... Ja, den er lige kommet her. 4, 3, 2, 1, løb. Begynder jeg ind på marker. Ind på lilla. Og tårns. Jeg har 4 stacks. Har du? Nej. What? Jeg har tårn. Du skal tårne, når din stacks er væk. Nu tårner du. De er væk nu. Så tager du ham. Vi skal bare blive her til en golf, ikke? Jo. Midten. Midten, så... Ja, 4-4. Jeg er over ved Reolo. Ja. Jeg skal bare forske mig over på højre, ikke? Okay. Ja. Bare husk, at det er til 50%, så gå videre til den næste. Og jeg hæver en forkert, fuck. Håber han dør. Det er fint. Jeg har agro på den store. Hvor er Nej. Åh, fuck. Sorry. Vi har ikke noget... Combat Res. Jeg glemte Soulstone. Vent dig. Hvis du kan nå... Jeg tænker, så det ved jeg ikke. Det kan være Poppe har Ank. Jeg har spillet Combat Res på hende. Er det ikke bedre, at Himmel bruger sin Ank? Nå, det er fint nok, at der er blevet smidt, sagde han. Nå, okay. Det var min fejl. Jeg var oppe på Pro i stedet for Lilla. Jeg havde ikke set, at vi kom til fase 3, må det være. Det er også på dårlig stil, Himmel, han ikke kan tank. Peace. Ja. Ad. Det er sådan her på det. Det er en læringsproces. Og jeg er bare dumt, at vi dør på, at jeg ikke får scoren over på venstre side. Ja, vi wiper selv her, så... det skal du ikke tage så tungt. Altså, jeg har oplevet flere gange, at... Jeg tager strikket nu, mine. Ja, men du skal se, vi har masser af gange på dem, der virkelig kan det. De har også fucket op på det masser af gange. Du ser jo det samme som jeg gør. Himmel med en food buff, der er der et eller andet. Himmel med en food buff. Det har jeg altså haft alle gangene i dag. Ja, det er det, jeg siger, der er noget grueligt galt. Himmel vil gerne have sin... 3, 2, 1. Fuck, hvor det griner, når den der stav, den lige pludselig begynder at tale til en. Stay focused, you must prevail. Like, okay. Ups. Under. Lilla, ja. Hey.
Der kommer ikke nu, der er ikke stor at ads nu. Nu skal du dræbe små ads. Dæk med lilla. Fire, 3, 2, 1, løb. Er det jer, der giver speed boost der? Ja. Nej. Det er drøjet. Ud. Det stod i det. Ja, det kan jeg godt se. Combat Respiracy. Ind. Og tårn. Fire, 3, 2, 1, løb. Jeg har tårnet. Godt. Så er det nu, der er den store. Warchog og Mahani, de tager en kort tid. Det er mig. Så er nu, den kommer, den der scoren der. Ja. Ja. Yes. Shit, den er lige ved siden af. Der er en ud af Evan. Jeg har den. Der er 2. Der er en mere. Det ser ud. Du skal hen på blå og stack nu. Hen på blå, så. Disco. Ja, jeg kan ikke Prissy, den er på dig. Tårn bossen. Ja. Sorry. Skal vi have Jo, vi skal sprede lidt ud nu. Kommer der flere scorns? Ja, nu kommer med Meteorer. Nu kommer Meteorer. Bare sig, hvis jeg gør, så skal jeg nok prøve at gøre det. Første meteor spawner om 2. Første meteor. Der skal ind nogle... Op på helvede wave. Tårnbossen. Jeg har 4 stacks. Det var tæt på det der. Så lad være tårnbossen. Jeg var tæt på at fik med sår lige i hovedet. Ja, vent til din stacks er væk. Det er 17 sekunder endnu. Ja. Okay. Hold ud. Gør tårnt nu? 5 sekunder. Nej. Nye meteorer spawner. Jeg har tårnet. Godt. Jeg står bare ved Mahani, så jeg følger efter ham. Pas på midten, der står jeg lige nu. Det var alene mig. Nu kan I også bag ved den. Nej, jeg vil gå udenom den, så var der... En der... Jeg vil til at misse, hvor det var.
Vi har brugt Min 2%. Ja, jeg har den. Jeg kommer til at instant-klikke release spirit. Super. Lad være med at loot kisten. Res op. Hime skal ind i midten. Hold jer væk fra Hime stadig. Er der en, der kan markere Hime? Jeg står på blå. Vi fik ham. Ja, tak. Ja, vi fik han skal kun på 10%. Easy, eller hvad? Meget pas på. Himmel, han kan godt lave et eller andet, så du flyver helvede. Yep. Men hvad vil du så gerne vil dø? Kan han så bare spam heals nu, eller hvad? Ja. Ja. Er I klar? Der er ingen heals, for det er Pima, der skal heals. Go! Hvad spiller vi? Han skal ud og hente Han derude. ud i lavaen. Han har fået det. Okay. Skynd dig ind. Du har med masse, Skynd dig ind, mand. Og han får stavet nu, eller hvad? Ja. Eller lige om lidt. Skal vi ud? Og jeg gav ham et shield of pain suppression. Hvis I lige fucker af for den der kiste, så Freezy han kan få delt loot, vil det være super Mahani. Jeg vil lige så skrive, hvad der skal komme. Ej, det er kraftedme med løgn. Ja, Paladins Warlock token. Det er min! Ja, den kan du bare give til ham. Hvad? Palad Priest Warlock? Det er min. Du kan sutte den, for du har heroic hit. Ja, men det er ikke beast. Han har shoulders, når det er hit der. Det er ikke beast. Hvordan giver jeg videre til folk? Højre klikker. Du trykker på den. Og så trykker du på navnet, du skal give den til. Ja. Super. Det er en agility... Hvad er der ellers, tror jeg? Agility Neck, der har vi kun en agility user, så den giver du også bare til Mahani. Og hvad er den sidste ting? Kan vi ikke lige linke, hvad der er droppet? Det er spændende for mig. Og alle andre. Du kan gå ind på stream. Ja. Det er den sidste, hvis der er. De andre kan du se i chatten også har fået. Ja. Rul. Ja. Kan jeg bruge den til transmog? Ja, nej, det er 98. Hvis det er til transmog, så tager jeg den da bare fordi jeg kan. Ej, er det ikke til Peppe? Hime, hvad laver du? Du kan se på, jeg begynder. Eller... Det er da bedre end hvad... Den er ikke bedre end hvad jeg har. Nej, men Lose... Er den ikke bedre end det han har? Jo, det var det. Jamen så... Nå, okay, han rullede også. Giv den til Lose, ja. Så er der Embers, hvem skal den med til? Lose. Begge to? Ja. Hvem er på Synders? Det er jeg. Synders, det er hønsemor. Poppe? Jeg har kun én. Himmel for at være sikker. Simpelthen 2 omgang. Hvad skal vi så nu? Ingenting? Og så Himme, du er sekretær, så du får living member. Jeg er sekretær. Ja, du er Game-master, det er endnu bedre. Så skal vi over og kigge på stav. Er det bare Ogrimer? Altså, Himme, når du har taget portalen, så lige raiden. Og så kan du lave questen. Ja. Eller ICC. Ja, det kan du vælge solo, hvis det er. Jeg er lige pludselig blevet dårlig og har dum mave. Ja, jeg har dum nums. Ja, dum nums. Den kan man ikke solo som Death Knight. Det er hvad? Hvordan fanden skal I heal den der boss der? Ja, den kan du sgu da skip. Nej. Nå, kan du ikke paraglide skip, eller hvad? Eller goblin glider skip? Så du flyver ikke af væggen. Der er ikke goblin gliders før mist. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Du skal hvorfor er massen død? Det er yderst tragisk. Shame! Shame! På over higher, så hoppede jeg ned i lavaen. Where are you, Himme? Der er kø på, kan jeg se. Eller man skal gøre den her. Er det inde i bygningen? Ja. Den der trold var sgu da også op og flyve, inden det var, vi overhovedet var begyndt. Det er bare fordi, I alle sammen ligner hinanden. Altså, det er en år. Nå, men er det så... Det er en trold der. Så folk hopper på deres alt, og så ordner vi det. Det lyder jeg meget gjorde det jo. Nu er vi jo motiveret i dag, ikke? Jeg vil sige... Hvis I det er jo one shot. Jeg har fået mit 4-sæt. I'm happy man. Ulækkert. Det vil sige, du begynder at komme højere op på TBS-meter så også. Hvad? Ja, det håber jeg da i hvert fald nu. Hvad sagde du? Jeg sagde, det er det sidste loot, han får.
Så. Jeg skal sørge for at lave min dailies. Jeg vil gerne se logs. Tak. Nå ja, hvordan gør jeg det, lort? Så åbner du din Warcraft Log Companion, og så uploader du den. Himmel, Maja, din hånd, eller min hånd og dig får snart matchende stav. Hold da kæft. Hvad? En venindestav. Den er der lige der. Jeg kunne ikke huske det, så det også var sidst, hvordan fanden jeg nu fandt den frem. Det spænder jeg givet den og tager alle guldene. Du åbner bare, hvad det hedder, du kan skrive i dit søgefelt, og så skriver du bare log. Så burde den poppe op, Warcraft Logs Companion. Okay, Grold, kæmpe grinder. Er det dig, Himme? Nej. Nej? Ja, du er allerede deroppe. Yeah, Guilty got it! Woo! Nummer 2 det er givet. den anden brugbare stav, vi får. Jeg ved ikke hvor grupper vi vil kalde din. Altså, lå jeg ikke øverst på DPS med en, der sådan er døde? Det er ret imponerende. But praise alone will not suffice. We owe you a great deal for the part you have played in the destiny of our Jeg skulle også sørge for ikke at dø, ellers slå andre folk ihjel. Ja, det bliver sjovt, når jeg skal gøre det. Jamen, tak for raid, boys. Tak for raid. Ja, tak for det. Det er hyggeligt. Det var kort dag i dag. Kort fornøjelse. Warchuk, er det med vilje, du ikke har signet op med din warrior på torsdag? Det er med vilje, fordi jeg ikke har gjort det endnu, ja. Okay, det er bare, du har signet op på din druide. Nå, men det er fordi, jeg glemte det var reset, jo. Jeg skal nok lige signe op. Prøv lige vent. Er ikke det torsdag? Eller er det bare mig, der er totalt... Du har signet op på din druide på torsdag? Nej, det har jeg det endnu. Det kan jeg da egentlig godt se. Det var... Jeg prøver lige at se, om jeg kan. Jeg finder ud af det i morgen. Yes, sir. Thank you. Men jeg skal ikke være tank. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvad fuck jeg laver det om igen. Nej, det er så fint. Altså, så længe det er warrior, du signer op med. Det er bare, jeg var sådan lidt... det kunne være, at du var blevet sur på din warrior. Der. Nej, jeg ligger nummer 3 i dag. Det er faktisk gået godt. Ja. Raoul? Ja? Har du fundet ud af, om du kan torsdag? Jeg kan godt torsdag. Jeg har lige signet op. Ui, let's go. Som jeg siger, det der er positivt, det er, at hvad noget det hedder, jeg ligger over Raoul, det er allerede positivt. Ja, det gjorde du ikke som Fury. Må vi se logsene? Nej, for det ser ud til, at det gider at virke. Nå. Er du på Raoul? Nej. Men jeg er på Raoul. Ja. Hvad fanden vender han på hovedet, ham der? Han vender på hovedet, gør han ikke det? Jo. Det kan godt være, det er... jeg fandt ud af, hvad der skete. Jeg tror, den kommer nu. Hvordan fanden kan det er der nogen, der kan. Det er da sådan. Ja, det er... Jeg har valgt den forkerte. Den vender på hovedet, den grønne drage, hvad fanden, altså? Så jeg har aldrig fundet ud af, hvordan man gør, men jeg ved, at det er muligt. Det er det nemlig. Du skal trykke på de der 6 knapper. De 6 knapper over pilene på tastaturet, der har du del og int. Du trykker bare noget sammen på inset eller delete. Ja, lige okay. præcis. Mens du trykker på W. Jeg tror ikke, jeg kan give jer nogle ordentlige logs. Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg tror, fordi jeg kom til at trykke release, så har han ikke givet mig at kill loggen. Fedt. Så vi kan se alle wipes logsene, men ikke kill loggen. Hvad? Jeg kan ikke... den er ikke derinde. Det er med Warchuk, det sidder og spammer af helvede til. Det var ikke meningen, jeg trykker ikke engang! Fucking lorte program. Så der er ikke nogen logs. Som døde nummer 1. Dang it. Jeg er klar til at blive invited på loose. Hvad skal der ske nu, da? Jeg tror, der er nogen, der vil køre alt. Jeg ved ikke, om vi er ikke nok. Nej, det tror jeg heller ikke. Er vi det? Nej, vi er ikke nok.
Alten, der mangler vi en tank eller en healer. Firelands igen, eller hvad? Jeg kan da hele på en paladin. Vi booker vel bare en. Eller 2, eller 3. Altså... Hvis du kan heal på Palaen på, så burde vi godt kunne... Jeg kigger lige på... hvad der er. Jeg er glad for, at du er en core grade. Så kan jeg måske nu at blive færdig med lejligheden snart. Ja. Nu er det ikke det weekenden. Nej, det gjorde jeg ikke. Nå, skal vi se, nu har Hemme fået sin stav, så nu laver han en rune. Nu går der 4 dage eller sådan noget der, så han laver GD-spand i stedet for. Efter han har tømt guildbanken. Kæft, men Warchuk, han har snakket sig af det i dag. Hvad? Ja, guildchat. Guildchat. Ja. Skal vi fandme snakke, du? Jeg har fået at vide, at jeg snakker for lidt.